gang. Det er jo vi kan ikke arbejde på alle fronter på samme tid, uden at koordinere vores indsats, og mere end vi, i hvert fald mere end vi har gjort hidtil, både på tværs af institutter og center og fakultet, i det hele taget alle sammen. Og den strategiproces, vi har haft i hele år 2008 på både fakultetsniveau og på institutterne og i centrene, har medvirket til at udpege netop de her arbejdsområder, der de kommende år skal vægtes højst, for at vi kan nå frem til vores mål og gøre os selv og vores interessenter mere tilfredse. Vi har valgt at opstille arbejdsområderne i et strategikort, som I kan se her bagved, for at tydeliggøre de valg, vi har taget på fakultetsniveau. Og valgene skal opfattes som den retning, et flertal mener, vores fakultet bør tage for at kunne honorere de mål, vi selv har sat os. Og vi har valgt at illustrere strategien i sådan et oversigtskort, i stedet for i dag at præsentere jer for et rigtig stort og tykt og tungt dokument. Og de strategiske områder skulle gerne stå helt klare og være overskuelige, så vi alle kender den kurs, som vi nu har lagt. Strategikortet skal også hjælpe til, at vores ressourcer, som jo ikke er så mange, prioriteres i forhold til de her områder og i den rigtige rækkefølge. Implementeringen kommer så i form af mere detaljerede handleplaner, som I vil høre mere om i det nye år her. Og så derefter så følger der selvfølgelig nogle analyser og målinger, så vi kan se, om vi kan nå frem til de mål, som vi har sat os. Så hvis vi trækker endnu længere frem, så vil I komme til at se de små firkanter. Og så vil jeg gennemgå mere.